Vi skal lige med færgen til Senja. Den sejler om 50 minutter cirka. Og så kan vi så godt bruge tiden fornuftigt, nemlig at få noget mad. Vi er på Senja, en ø ud for Norges vestkyst, og vi har været lidt plaget af lidt udfordrende vejr. Men nu er det holdt op med at regne af en eller anden årsag, og det er heller ikke tåget mere. Så nu kan vi se noget. Og det er vi glade for. Der er nærmest blå himmel. Nu har vi gået 6 km ned til Ånderdalsvatnet cirkus. Det tager 3 timer, og det er pisseflot. Men man skulle have nogle lidt andre sko på. Men dem har jeg ikke lige nu, fordi de er så gennemblødt i mine vandrestøvler. Så det gik. Vi er færdige med vores lille gåtur ind i Nationalparken. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Det er lige meget. Nu står den så på lidt aftensmad, inden vi skal lave noget rigtig aftensmad. Og det glæder vi os til.